Jeg synes, at Skandia har iværksat eller søsat nogle spændende tiltag de senere år. Nogle af de tidligere ordninger, vi har haft, har været sådan meget reaktive, hvor man har reageret, hvis der har været problemer. De stedede skadesbehandling og den mere traditionelle tilgang. Det, som Skandia har med i parken, det er også forebyggelsesdelen. Jeg tror, jeg vil bruge betegnelsen at kalde det sådan en helhedsløsning og meget holistisk. Det er ikke nogen hemmelighed, at Skandia tilbyder blandt andet fysiske test, sundhedstest af medarbejderne, den enkelte medarbejder. Og det, jeg er overbevist om, også er, at medarbejderne synes, det er rart at få taget pulsen, få gjort status, og så gør vi det jo ikke kun én gang. Vi gør det forløbende en gang om året. Og resultatet for virksomheden, det er jo også reduktion af sygedage og generelt bedre velvære. Og så kan man jo se den udvikling, der er, og så være med til at forbedre ens eget helbred. Vi havde blandt andet en medarbejder, som vi grinede af. Han var 21 år, men havde man får at vide, hvor gammel fysisk alder, eller hvilken alder man har fysisk, ikke? Og han var 11 år. Det kunne vi så ikke lade være med at grine af, fordi det var da meget sjovt, at nogen kunne være så unge, kan man sige, ikke? Han var også elite badmintonspiller. Og så er der nogen, der selvfølgelig får sat et par ekstra år på deres reelle alder. Og der er der nogle medarbejdere, som fik sådan en wake-up call, kan man sige, med hensyn til deres BMI, at det ikke helt var, som det skulle være. Og så fik de nogle gode råd og vink af de personer, der gennemførte helbredstestene. I stedet for, at medarbejderne på vores intranet kunne læse, at nu har vi fået ny leverandør til vores forsikring, og det ser sådan og sådan ud, så har Skandia også været proaktive. Man har haft individuelle samtaler med medarbejderne om, hvorvidt ens pension og forsikringer er dækkende, og man har haft nogle forebyggende initiativer, som gjorde, at medarbejderne også har haft ekstra øje på, at der er sket en ændring her. Så rigtig godt positivt indtryk af hele processen, både fra forhandlingen og til, at produktet skulle virke i forhold til vores medarbejdere.